Der er nogle komponenter, der kræver vedligeholdelse, for at din nye Renault Clio altid fungerer optimalt. Kontroller viskerbladenes tilstand og udskift dem om nødvendigt, så du altid har den bedste sikkerhed. Når tændingen er slået til og motoren er slukket, udskifter du viskerbladene til forruden ved at løfte viskearmen 2 gange. Dette gør det muligt at frigøre viskerbladene fra motorhjelmen og lette udskiftningen. Sænk denne tab og frigør viskerbladet ved at trække i det. Viskerbladet genmonteres ved at indsætte det i armen og derefter klippe det fast ved at trykke på det. Der høres et klik som tegn på, at viskerbladet sidder korrekt. Sørg for, at det er korrekt låst ved at trække forsigtigt i det. Fold derefter armen ned mod forruden. Viskerbladene skal derefter sættes i lav indstilling igen ved at skubbe viskerarmene opad. Viskerbladene opbevares under motorhjelmen. Når motoren er slukket, påfyldes sprinklervæskebeholderen ved at trække i dette håndtag, så motorhjelmen åbnes. Når du står foran kølergitteret på din nye Renault Clio, skal du skubbe til denne tab og løfte den for at åbne motorhjelmen helt. Motorhjelmen holdes åben ved at anbringe motorhjelmstangen her. Åbn dækslet til sprinklervæskebeholderen og fyld op, til væsken kan ses. Brug altid en velegnet sprinklervæske. Om vinteren skal der benyttes et frostsikret produkt. Sæt dækslet på igen og luk motorhjelmen. Sørg for, at motorhjelmen er korrekt låst, inden der køres videre. Den nye Renault Clio gør din kørsel til en fornøjelse.